Lars Larsen er født i Arnborg mellem Herning og Brande, hvor han levede de første år. Han er opkaldt efter sin far, der døde få måneder inden han blev født. Derfor måtte hans mor, der nu står tilbage med fire børn, flytte en del rundt for at få mad på bordet. Hvis jeg skal beskrive min barndom, så må jeg jo nok sådan i få ord, så må jeg sige, at den var nok der var fattig. Der var ikke meget at gøre med. Der skulle arbejdes mere, end der skulle være leg. Så en lidt hård, men alligevel en minderig barndom, som jeg er glad ved, og som jeg tror har været med til at gøre mig stærk senere hen i livet. Fordi det ikke bare var leg og sjov det hele. Larsen fik i 1963 et legat, så han som den eneste i familien kunne komme i realskolen. Larsen overvejede senere at blive skolelærer, men storebror Hans mente, at Lars havde næse for købmandskab. Men min storebror sagde, du er handelsmand, så altså, du skal i lære i et eller andet. Og så fandt vi en annonce ude fra Tisted af, og så tog han mig med derud til. Og så var jeg ind til samtaler, og så blev jeg valgt imellem 100 elever der. Så det var jeg stolt af, og jeg tror, jeg fik en god vejledning i min storebror der. Med stor succes åbner Lars Larsen i 1979 sin første jysk sengetøjslager, som butikkerne hedder indtil 2001, på Silkeborgvej i Aarhus, hvor den i øvrigt stadig ligger. Jeg var måske nervøs for at gå i gang, men det skal man nok være. Man skal turde og tage springet ud i det, og det gjorde jeg så efter alle de positive ting, jeg blev ligesom fortalt, at det kunne du godt klare det her, Lars. Flere butikker kommer til i Jylland, og efterspørgselen er så stor, at Larsen og hans medarbejdere må løbe rigtig stærkt i de følgende år for at kunne følge med. Da jeg slog døren op til den første butik, det er vel en af de mest minderige dage i mit liv, og den står klokkeren i dag, som den gjorde langt over 30 år siden. Det var jo mit liv, det her. Det var, jeg havde sat sig alt, hvad jeg ejede på det her. I 84 der begyndte vi at kigge os uden for Danmarks grænser. Jeg var ved at være landsdækkende herhjemme, og hvad var så det mest naturlige at kigge til Tyskland? I 1984 udvider kæden til Tyskland som det første land uden for Danmarks grænser. Og i dag findes Jysk i 34 lande. Larsen blev i 2001 kåret til Entrepreneur of the Year, og i 2005 når Jysk Butik nummer 1000. I dag er det tal mere end fordoblet. Det er ikke en succes, kommer ikke sådan lige af sig selv. Det tog mange år inden, at det blev en succes. Men grunden til en succes er nok også, hvad skal man sige, den jyske stædighed, at man bliver ved at tro på det, man har gang i. Med købmandskab, iværksætterlyst og sund fornuft fandt Lars Larsen vej fra trange kår i Thy til en milliardforretning, som i dag har over 17.000 medarbejdere. Jeg vil sige, at købmand, det har jeg været siden jeg startede, og derfor kalder jeg mig købmand. Mange kalder sig administrerende direktør og formand og alt det der, men jeg er købmand, jeg køber og jeg sælger. Derfor synes jeg, det er det mest rammende udtryk om det, jeg laver. Fra indsamling og salg af mågeæg til ridderkors og kongelig hofleverandør. Lars Larsen er ikke en helt typisk jysk fortælling. Det er sådan noget med god købmandskab og sund fornuft og alt sådan nogle ting. Det tror jeg som man også, man har på Sjælland og andre steder i Danmark. Men de har en god klang, noget solidt, og det skulle der ligesom bagved, når man skulle sælge tillidsvarer som dyner og madrasser, hvor man ikke rigtig kan se, hvad der er inde i. Så derfor var det for mig, og nu når jeg så var jyde, så var det en ret naturlig ting at kalde det jysk.